Lige sige til alle de andre, som ikke som kender til vores familie. Emil, han er nummer to konfirmand inden for en uge. Vi var til Nicolines sidste lørdag, og Emils i dag. Så vi har haft lidt forberedt, så vi sådan lige skulle klare, som vil jeg bare lige sige. Men det er rigtig hyggeligt og rigtig dejligt at være her. Og nu har mor og far jo sagt en masse rigtig flotte ting om dig. Og til dig. Og alt det mor har sagt og far har sagt, det kan jeg jo sådan set sagtens tilslutte mig. Og nu ved jeg, at du er en aktiv ung mand på nogle områder, mere end andre områder. Og jeg ved også, at du er rigtig, rigtig glad for at fiske. Og der kommer ind imellem også noget sådan ud af det. Nu hørte vi lige, du er ikke så god til sådan. Men... Nej, altså... Nej, jeg er altid ked af det der i sangen. Men det var jo bare for at få sangen til at rime. Ja, ja. Okay. Ja, ja, ja. Men Emil, vi vil gerne, at du kommer på nogle flere fisketure. Her er lige en fangst, vi har foretaget. Morfar og mig har lige været på et jagt her på havet i nat. Vi har fanget en masse rødspætter og andre gode fisk. Og det her net, det er ikke sådan et pjatnet, skal jeg lige til at sige. Det er et rigtigt net. Det kan bruges til rigtig fisk, ikke kun til papirfisk, som også er her. Ja. Og det skal du have, og så skal du lige have sådan en fisk med på vejen. Og hvis du deler sådan en fisk ud til gæsterne her, så vil vi hjælpe os med at synge det, der står der i fisk der.